fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat, for der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Ja, vi går ikke hjem. Der findes ikke et moment, jeg har misset. Som Josef siger, så er vi halvvejs igennem pisset. Som da vi blev blodsbrødre som børn. I tanken om, at alt der kunne gå galt, skulle gøres. For livet, det skal skrives med ar, så jeg skal ikke være ren, når jeg går herfra. Selvom jeg kom så på... Peter? Nej, kom væk. Du fylder det fandme det hele.